til dig. Og vil du være en kæreste min? Så men, det vil jeg, når du tager mig med ned på havens bund. Kom her, baby. Når du kommer igen til børnesbog. Men når du kommer på kirkegård, så må jeg slå ud i dit farver og guld hår. Resten nævner den høje. Den må du ikke lade dig nede på øje. Psst, følg med mig. I dag er vi samlet for at bede til den store og mægtige Gud. Hør du her, Agnete, hvad jeg vil sige? Hvor har du været i 8 år for mig? I de 8 år har jeg været nede i havet og 7 sønner med havmanden fået. Og hør du her, Agnete, den er min. Hvad gav han dig for æren? Han gav mig det røde guldbånd. Der findes ikke bedre om dronningens fod. Gav mig et par guldspændte sko. Der findes ikke bedre om dronningens fod. Og gav mig en harpe af guld, som jeg kan spille på, når jeg sover i fuld. Og hør mig, Agnete. Dine børn længes efter dig. Lad længes. Så sover som de vil. Slet aldrig mere, end jeg kommer dertil. Og jeg tænker på de store, og tænker på de små. Jeg tænker på de lille, som i vuggen lå. De store, eller de små, eller de lille, som i vuggen lå. Eller de lille, som i vuggen lå. Lav ved det.